Kæft, det var billigt. Vojens Motorsport Arena, det er Vinnie. Hej, det er Christian. Jeg skulle høre, at vi er nogle gutter, der kunne tænke sig at køre go-kart. Er det muligt? Ja. Vi har en lille drøm om, at efter vi har kørt og have muligheden for at drikke lidt og feste lidt, og i en bar, hvor vi kan hygge lidt og sådan lidt forskelligt. Ja, vi har vores P1-bistro, hvor det er mulighed for fri bar og hygge bagefter. Yes. Jamen, så tror jeg sgu gerne, vi vil bestille til 500 mand. Fri bar, hele lortet, musik. Yep, perfekt. Kan du hygge dig? Kæft, det var billigt.